Hej og velkommen til. Ny sæson i Fortnite. Det lyder fandme godt. Jeg er ikke lige gået i gang endnu. Jeg optager det her inden at jeg går i gang. Så jeg tænker, det kunne jeg lige så godt lige gøre. Jeg ved, at jeg skal spille med Saki og Shomi, tror jeg. Og så om der er flere joiner, det ved jeg ikke. Men det må vi lige se på. Jeg er spændt. Jeg er rigtig spændt. Og jeg ved også, at der allerede er nogle quests nu, som man... Craft items? Okay. Det er noget nyt noget. Det forklarer de i den der battle... Eller den der battle pass trailer. Men man kunne... Ja, craft items et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvad det er. Men masser af nye ting på mappet ligner det. Det er altså lækkert. Det er faktisk en god chat. Der er der er forsvundet. Hunters er væk. Ind i midten er væk. Hvad det hed? Det hedder ikke noget. Hvad er det? Salt er væk. Eller måske... Altså det, jeg kan se, at det er væk. Det er bare godt lavet om. Weeping. Og hvad var det, der var der? Colosseum. Det ligner lidt Frenzy tilbage måske. I don't know. Så lidt forskelligt. Det ja. Det bliver nok en lang video, kunne forstå mig, fordi der er nok masser af nyt at kigge på. Og der er nogle ja, nogle challenges her. Hvad vi klarer noget af det løbet i dag. I don't know. Få noget XP, I guess. Hvad der ellers er, når det er bare okay. Ja, yeah. Jeg er i hvert fald hyped, så lad os bare komme i gang. Hvem skal vi gerne med alligevel? Nej, ja, det er Pixel, man. Oh my god, vil så Cylon med. Han har lige givet mig en gave. Han har givet mig en Bracer, mate. Jeg er kun downloadet 5%. Oh my god. Lige en halv time. Oh my god. Åh, du er så stupid, Bimse, altså. Det kunne da være nogen af jer, skulle fucking skrive noget. Ja, Bimse, hvorfor du ikke skal downloade opdatering? Jamen det har du downloadet opdatering, Isko. Jeg er da opdateret, det er da helt så, det. Så har du det. Vi ses. Farvel, Bimse. Det er ikke noget, vi har gjort det opdateret, det er helt sikkert, men det var... Det var auto-update. Ja. Altså, jeg var jo lige varm op, så jeg var på niveau med andre, ikke? Altså, en våben, du kan opgradere, hvis du... Fordi der er sådan nogle vilde dyr eller sådan noget. Og så du dræber dem, så kan du opgradere din våben. Primal eller shotgun. Jeg har en revolver. What the... Den lyder mærkelig, den her. Jeg er lækker, men det er fordi, nok fordi, det er lobbying. Det håber vi rent meget på. Okay, så alt sandet, det er bare blevet... orange. Det er blevet til næste års skov. Det skal være Kenya. Det er Ghana. Er det ikke det er Ghana? Er det ikke der, der er... Ghana, det er orange. Er det ikke der, der er orange sand? Det er Uganda. Ja, det er også et godt bud. Jeg vil sige Uganda eller Kenya, det er derovre. Er det ikke der? Okay, så det er Uganda. Det er også bedre end Ghana. Uganda. We know the way. Den blue! Jeg er sendt midt. Jeg vil lande på den. Wait, jeg har en prime blue. Jeg har den hejtskud. Jeg lander i clock tower, men der er ikke noget våben. Der er et våben. Det er rigtig uheldigt. Hvad er det her? Det er... Makeshift revolver. Hvad fanden skal det betyde? Den er engang first shot accuracy. Okay, en makeshift rifle. Hvad fanden skal det betyde så? Jeg fik lige at vide i min øresnak lige før, at man kan upgrade makeshift våben i inventoryet. I inventoryet? Ja, det er det, hvis du dræber de der dyr. Hvis man dræber... Når de der hunde der? Ja! Chef, vi skal på ulvejagt, mate. Og så skal man bruge... Jeg skal bruge 4 bones. Ja, det skal også. Jeg kan gå ind til en pump. Wait, hvad? 4 metalting. Og så får du hvad til en pump? Så får jeg en pump i sådan en makeshift shotgun. Wait, what? What? Det er den her kun 2 ude, den her. Jeg har også fået en bue. Så vi skal på hunt, eller så dyr, eller hvad? Ja, det tror jeg. Hvad er det der for noget? Var det nogen, der kan? Han er nok. Vi skal også smadre de bones der. Hvad er det, han har kastet? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. What the fuck is this? Pick up. Wait, så kan man... Wait, what? Nå, dem der. Mechanical parts. Det er sådan noget save the world shit, jo. Den er på den der. I kan få den der også der. Okay. Er det ikke... Er det ikke fra save the world? Det kan da godt være, det der, det bare er junket fra. Hvad med... Hvad stemmer de? Må man også tænke, hvad jeg smadrer? Okay, jeg kan droppe dem. Hvis der er nogen af der vil have bones, jeg har 2 bones. Hvem er det da? Kan jeg svømme og prøve det? Ej, mate, stå nu stille, altså. Han står stille der, rammer han stadig. Ja, han har en 50, cracked. Ja, han kan skud. Der er en på en zipline også. Hvor er der mange ziplines? Jeg har bueskud, så. Jeg har 10, men jeg har kun 10, men jeg bruger så din bue. Nå, men det har 0 i min, nemlig. Okay, du får bare 5 i min, så. Thank you. De ser fancy ud. Mange kan så være... Okay, så er der en. Okay. Men den er skadet kun 52, men den er også grøn. Hvad er det? Må se din støvle. Tag for damage.
Jeg kan dobbelthop. Jeg kan ikke dobbelthop. Du er tilbage i det der. Oh my god, det kan jeg! Ui, ui. Jeg bliver skudt ud fra zonen af. Oh. Jeg er blevet læset ryggen. Okay, der er to hold. Au! Ah. Han havde en normal skar. De umper der stadig. Oh. Tre flotte fyre, så Xiaomi. Jeg slagter det der på. Jeg slagter det på. Rolig. Der er lige ved at sende os i Team Rumble. Easy win. Åh, den kom helt ned fra den, gjorde. Ja, det kan du høre. Det er de der chokopops, jeg spiste i morges. Hvor har jeg spist noget siden? Men jeg tror, at det er en hund, og måske to, tror jeg. Bare jeg tror, vi det går for, at Peta kommer ind og bliver sur over, at man nakker hunden. Det er en biskuld, det må man godt. Jo. Altså, hvis du bliver sur, og du kommer sådan en stor, farlig ulv ind og spiser den, så er du sådan... Og jeg skyder forkert. Ja, du har vælge så at skyde på mig i stedet for at jeg den armer jeg godt den er. Ej, den er dårlig på afstand. Ej. Eller på close range den her. Han shaker. Ja. Ham er, han har ikke lyst til at tage et våben, så han har våben lige sådan her. Okay, boo på close range, det fungerer ikke. Kom igennem, du kan ikke komme igennem der. Hvorfor det? Åh, nej. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg slog også på den lige før, og der kunne jeg ikke komme ud. Kan der komme igennem den væk så? Nej, det gør du ikke. Fem for mig. Helvede, boys. Hvorfor er der sådan en væg, der ikke virker? 2, 1. De er det bedre til, at jeg ikke får kønne med. Lorte væk. Skamet er en væk. Der er en her, hvad med det? Der er sgu en PC. Det er... Nej, ikke. Hvor er du henne? Du ligger helt anden. Hvad kan jeg med dig? Activate okay. Rift. Så sidder jeg for dig. Men jeg fik en... Jeg fik en P90 af ham. What? Hvorfor fik jeg den? En gave. Get laser. Må lige din match. Den stinger på toppen. Wait, man spawner simpelthen med revolver. Man spawner med en grå revolver. Okay, kom ind nu en partid, det der. Jo, det gør man. Jeg har fanget en cuttlefish. Hvad gør den? Kan man se det nu? Den ser cute ud. Vi skal lige teste, hvad gør den her. Så so, stinky sack found. Open inventory to craft. Wait, så skal du ikke tage min cuttlefish, Isko. Jeg kan se en frø herfra. Den skal dykke. Ja, så den kan ned. Du kan frø. Den er død. Wait, no, den springer. Åh, den løber ind i den. Okay, der er på mig. Jo, det har det. Okay, jeg kan lige... Jeg har tænkt mig to metal-ting mere. Bare jeg har til gengæld. Jeg crafter lige her. En normal er her. Den er der. Wait, så blev den sådan der. Det var da ikke det, jeg regnede med. Hvorfor blev min shotgun anderledes nu? Nu har jeg sådan en mærkelig en her. En primal shot. I det fik jeg. Den jeg havde før. Den var syg. Den skyder virkelig hurtigt. Ja, men jeg troede jeg kunne få en pump, hvis jeg upgraded. Det var sådan en her. Det var fordi du upgraded med bones, ikke? Jo, hvordan kan man upgrade forskellige ting? Med mechanical parts, hvis der. Hvordan ændrer man det? Der er to på den, du kan klikke med. Nå, okay, så lavede en fejl. Men så ved jeg det en gang. Hvorfor får man bedrift de her æg? Der crafter vi skulle lige da. Så er der fandme big pump. Let's go. Ja, den er kun lille laser. Ikke big pump, men... Vi er på vej. Gestinkus! Han er low. Han er low. Var det nu sidst? Let's go! Wait, what? Nej, jeg havde lige fået sådan en shockwave boo. Ja, det var den sidste. Hvad alle kan der ikke lide dig, action? Alle de er bare Agent Jonesy. Kan man ikke gøre det her? Man gør det in-game, jo. Ja, har vi følt. Jeg har lige taget den på her, men jeg kan godt lige komme ud i lobbyen også, hvis det er det. Det skal da ikke være det. Hvorfor har jeg ikke glideren på? Jeg har det. I hvert fald en enkelt lige så. Ja. Rosus, så kom her, så lad os gøre det. Giv mig lige kisten. Oh, nej, hun er sur hende af hende, ikke? Jeg har fundet en NPC, der er sur. Løb! Panik! Hun har meget liv. I reload her, tak. Primal Rifle, var det hun havde? Eliminate Aspire Guardian. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Ja, jeg har min blå bue. Isko, jeg har fundet et andet her. Okay, det vil jeg gerne have. Det var en wildlife... Nå, det var... Nå. Jeg har fået kød. Du kan da få min grønne bue, mate. Jamen, så skal jeg upgrade den først, jo. Nej, du får bare min blå. Du får til gengæld lige fire metalpartner derfor. Hvad gjorde det? Det gav bare HP, tror jeg. Jeg ved ikke lige, hvor meget, men det gav noget HP. Det kan også være, at den der anden bue, at det er... Der er jo de der NPC'er. Det kan godt være, en af dem, der sælger en eller anden speciel bue. Ah, true. Jeg sidder fast. Ah!
Jeg er nede. Vent. Okay, jeg troede lige, det var dig, der døde bag mig, så jeg også... Jo, man kan lige holde af en. Det er 100% skader. Jo, det gør den. Den skader, og den giver det. Det var en... eller AIs. Ja. Nogen er der ikke. Nope. Så den laser okay på afstand, den er simpelthen, der ikke er først, der er kysset på. Ellers var ikke i show med det, jeg fanger en fisk. Og giver mere liv. Der er flere hunier. Okay, der er bare dyr heroppe, altså. Okay, jeg så kalder dem til en primeless, som giver mig det, jeg ikke lyst til. Hvorfor er det noget for dyr? Men vi kan opkøbe en pump. Hvad skal man bruge for at opkøbe en pump? Til en pump kan du bruge mechanical parts, men du kan ikke opgrade, når du har den, åbenbart. Jeg prøver lige mechanical parts. Okay, vi skal stadig finde nogle nades. Ja, jeg tror bare, der skal åbne keys, der er ingen, der er nogen med nades. En primal flame boo. Den vil vi ikke have, vel? Det er den, jeg har. Ikke særlig god. Der er ikke så mange ting, man kan sætte ind i. Han... døde han i zonen? Ja, han døde ud af zonen. Epic game! What a win! Okay, send os lige ind i nogle lobbies, hvor der rent faktisk er... okay. Bare sådan lidt liv, altså. Jeg har stadig fået den på. Jeg glemmer den. Oh my god. Jeg kunne... Nej, når jeg tommer tårnet. No, jeg når ikke toppen. Så løber jeg rundt. We are going up. Isko, han er bare i gang med at sige det her. Hej, Isko! Oj. Jeg kan ikke se ham. Han tager en zipline væk. Jeg har Xiaomi. Vi skal helt op i toppen, Isko. Vi skal lige op og kigge. Er vi oppe i toppen? Vi er helt op i toppen. Nå, mand. Der er noget god udsigt. Kan man bygge her? Jeg venter op. Kan man bygge så op? Yes. Det er så de match, jeg havde. Kæft! Det er vores high ground, det her. Jo. Bare ikke fordi, der er mange bug. Så meget med en bug. Ja. Vi må lige kunne snipe en eller anden sted, Isko. Jamen, var der ikke en eller anden guard, man skulle dræbe? Hej, Finn. Ej, jeg åbner lige døren for dig. Tak. Bare så lidt. Jeg fandt en golden artifact. Det vil jeg gerne. Den er lige her. Jeg kommer her. Hvor er du henne? Lige der. Ned den krog der. Jeg kommer. Den er faktisk bare bag krogen. I skulle det lage mand her. Altså, jeg kunne ikke se. Jeg så den ikke. Challenge. Det kommer ikke til at ske. Der er en til heroppe, Køn. Ja, men altså, men du, hvorfor finder du alt lige nu? Primal eller makeshift rifle? Jeg kan bedst lige primal. Den kan man også opgøre. Nej, det er makeshift, man kan opgøre. Move, bitch! Det er min teammate, det der. Cool. Hey, man kan ikke se noget i storm overhovedet, jo. Nej, man skulle bare spille på sådan noget performance mode, så løjse. Ja, det er... Okay, kom ind. Oh my god, der står en der. Jeg har nokket en. Kan I kravle herhen? Jeg prøver. Fik jeg ikke lov til. Der er en på mig. Nej, jeg er inde i ham. Okay, han er big pump. Wait. Jeg kan ikke se noget som helst. Han er der i den by boks lige over dig. Okay, men jeg kan ikke se en skid i zonen. Altså, intet. Det er fedt, det her. Men der er folk, der lander her. Der lander et hold. Let's go! Jeg har stadig ikke lineren på. Jeg har en fucking hat. So stupid. Yep. Næste level. Jeg danser, man er en normal Jones her, jo. Lad det være med at bodyblock, din bitch! Undskyld. Jeg er så vant til at kunne zoome i pixel running. Det er altså lidt skuffet, man ikke kan det. Okay, men er det bare det der saltby, hvorfor lander I så? Bony burps. Send os. Burp, er det ikke bøvs? Jo. Jeg skal rette i med at bare bøvses. Jeg har zoomet allerede gjort det. På hele holdet. Det starten. Det er sandt. Nå, fandme stor. Og der har jo holdt den der sådan inden. Ja, den gad sgu ikke holdes inden. Du bøvser højere end du nyser, og det synes jeg er lidt skræmmende. Wait, der er sådan en mystical shotgun lige pludselig. Nej. Jeg er lige alene i bøvsebyen, altså. Jeg er skuffet. Hvor er hende bone dame der? Her over mig. Hvor er heroppe, ikke? Jo. Giv mig nogle bones. Legendary pump. Wait, what? Det kunne jeg da ikke købe af hende. Nej, men der stod... hun gav mig en legendary pump. Wait, hvorfor fik jeg ikke en? What the fuck? Hvad? Jeg har lige snakket med hende, så giv... Okay, hvordan fik du den? Hun gav mig den bare! Men,
Hvad fanden er det for en gavebod, altså? What? Hvorfor fører jeg ikke noget? Hvad er det her? Fæg? Jamen, det er det, jeg snakkede med. Jamen, den er da rigtig fin. Det er da rigtig flot. Tillykke med den, Shomi, altså, hvorfor... Jeg er da så glad på din vej, det er helt sikkert. Hvorfor får jeg ikke den? Ej, men altså... Hvad føler jeg mig også gamet? Hvordan er du ser nogen, der bare bød fra det? Bare kaste op på dem, for det skader ind igennem bødet. Fuck, jeg fik et chok efter det level. Og det... Det gør jeg også. What, det var højt. Ja, det har de ikke skudt ned for. Nej, det har de godt nok ikke. Vi tager den her også. Nej, det er en fakkel. Nok den! Lorte fakkel! Den er en bedre, du måtte til den. Crack. Nok. Cracket med the damage. Wait. Tak, vil du have et big shit? Sure. Så vi har et Hvordan drikker de her? Hvordan fungerer de her? Wait, nej. Altså, der sker jo ingenting. Jeg tror... Okay, nej. Kan du med så en skud? Kan du? Nej. Det gør jeg. Jeg kunne teste det, men jeg tænker, det er nok ikke det optimale sted at teste. Okay, så er det sådan en B-hop-støvler? Ja, lidt. Ej, jeg var ikke magt til at zone dem, så jeg magt bare det wall med shockwaves. Decisions, decisions. Jeg er klar til at hoppe ind, Saki. Jeg er bare klar. Jeg var ikke klar. Er det bål? Det var det. Wait, what? Nå, der. Må ingen folk bare rundt den her kunde, eller om de upgrader, eller hvad det var? Hvor er der ingen spørgsmål. Jeg løber ud i zonen, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg løber ud i zonen, jeg er en fucking hat. Ja, der er et stykke af mig her. Og der skød min shotgun tag. Jeg tror bare, i den her by her, det er sådan, det vil de ikke gøre for strong. Og det har de ikke gjort. Nej, det må man da sige. Jeg har en blue, og det er det. Jeg har fået den der gamle burst ting der, som ikke er en burst, men ligner en burst. Jeg hopper ind der med og skyder en hoved med blue, på det nok. Hende shotgun, den giver fuldt. Prøv at bede den hernede, kom ind i bygningen. Kæmpe laser. Hendes shotgun, den skyder bare hele tiden. Den var vold hurtigt, den her. Hvordan er det... Det er Guardian. Altså, fordi det er jo nok hende. Jeg sådan en nakker jeg over ved Weeping. Hun gav mig en eller anden... En lilla... Primal AR eller sådan noget. Ved du, hvor var den der artefakt før, I skulle finde? Ja, det... Jo, I skulle da finde dem. Det kan jeg ikke lige huske. Der samlede de en eller anden op på vejen, op mod tårnet. Den skader ikke meget på afstand. Den skal helt ind til mod kysten. Lad mig kyste dig! Mm. Dags. Mwah. Kom. Nå det. Nice. På dags. Der kysses! I want the chicken! Chicken! Kom her. Altså bare... Nej, du skal ikke løbe væk, jo! Nej. Godt nok. I got it. Vi kan gøre det ondt ved dig her. Skal du lade være med dip? Nej, don't. Nej, stop. Det er min kyling. Det er kyling. Ja, det er jo rigtig meget hurtigere ved den. Ja, det er godt. Hvis man lige finder sådan en i stormen, så er det worth. Nej, men bare, det kunne være den bare tage zone damage, så bare dør insta. Sjov med, vi har rettet forladt dig, hvad du ikke. Ja, en kyling med jer. En kukling. Hvordan fanger du sådan en kylling der? Det er noget sygt hurtigt. Hvad har du gjort, kønne? Okay, det er sådan spændende. Det lyder meget spændende. Det er meget spændende. Jamen, så kumings. Er det... Oh my god, det er det skal... Nej, ikke igen. Ind i byen, og så crouch, så bliver man bare tænkt. Og show me, han er en busk. Kan man ikke skyde samtidig, vel? Forhåbentlig ikke. Nej! Nej, det kan man ikke. Jeg vil lige have en mere. Det er worth. Activate. Activate Rift, er det den? Nej, activate Disguise. Der var du bare... Det er Saki. Nej, det koster 5... Jeg er trash. Altså, hvad helvede. Det kunne jeg gøre noget end trash. Det er Sakis hjemmebane, det der. Okay, hvor gemmer vi os, boys? Prøv, det er bedre at bare gemme os et eller andet sted. Ja. Her kan Saki gemme sig på broen. Der kan godt sgu en skraldspand. Ja, eller ved tanken eller sådan noget, ikke? Jo. Vel, er det inden? Det er det. Hvem er der busken? Det er mig. Prøv lige bestående. Her ved de andre skraldespande her. Hvorfor forsvandt min... Nej, det fungerer ikke for evigt, nej. Nej. Ja, jeg tror det er big pumps alle sammen. Ja, dem har jeg ikke meget. Jeg har
12. Jeg har ingen, Okay. Ja, jeg har ikke nogen mats. Fordi jeg big pumps alle sammen. For en normal revolver. Dommer, hvad? Kan vi få en varekendelse på den der? Den var altså i mål. Hvor kom den der fra? Okay, jeg troede, du var lidt. Og så laver, hvad helvede kønne din lille griefer? Ej, det er da også træls. Ej, den var sgu ikke gå det der. Der tager jeg altså kortet fra dig. Okay, han holder bare i bund. Han er cracked. Så jeg har lige fået varekendelsen fra det der reboot der. Ja, lad mig høre. Cylon, han skriver simpelthen, at man må ikke droppe items, når man rebooter. Det er en bug. Det er fordi, du droppede mig en mini, at det stoppede rebootet. Nå, jamen tak Fortnite. For er det en ting? Og efter det her game skal jeg kan nå ud og pisse dig et minut. Om der går ned, jamen det er ikke. Turbo teaser. Det kan du godt. Turbo teaser! Stadig ikke skiftet glej. For er det ikke... Ej, men kønne... Ja. Så tager du altså sammen. Ja, jeg skriver en selv til mig selv. Så... Godt. Nej. Ja, vi skal lige have et spam næste gang, der er et nyt game, så vi lige kan få kønne til at skifte glider. Ja, det er jo det, der er galt. Ellers så skal han sidde og boxe hver eneste game, og magter vi hører på det. Det bliver nok en nej. Lorte glider! Ja, så der er fest i pladsen. Det er godt valgt, kønne gamings. Jamen, det er jo... altså... Så mig også dem der, jeg ved ikke, hvor de er henne. Jeg skal lige se, om der er dobbelt mechanical part på den her. Ja, der er dobbelt på den her. What? Der er ikke dobbelt på den her. Triple på den her. Ej, nu stopper det simpelthen kønne gamings. Der er jo triple. I en svinehul. Åh, jeg fik også dobbelt på den her. Okay, det er forkert jo. Det kunne gå rigtig galt. Ja, jeg var ved, det var rigtigt. Hjerneby og landen i sig. Jamen, det er jo godt valg, kønne gaming, synes jeg. Kæmpe gamervalg. Jamen, det skal vi lige huske. Det var kønne, der valgte det. Det var godt. Starter på K, slutter med øjne. Let's go! Activate Pop Disguise. Og Disguise! Ja. Oh, ja, let's go! Det har jeg ikke hul til. Ej, kan jeg blive noget andet end trash? Ej, det var ikke det, jeg har bedt om, altså. Jeg blev postkast. I kan bygge mens! Oh my god, yes! Oh. Hvis jeg ser en trash can løbe rundt i Sweaty, så er det sagt. Hvor skyder ham der hatten fra? Wait, herovre fra, jeg stod en dag op, og så fløj han bare helvede til. Det ved jeg ikke lige, hvad hun gjorde. Send mig! Send mig! Okay. I har det fedt. Man kan deploy glider, men det er det sent opdaget. Det kunne jeg også godt lige tænke mig ud. Der er ingen match. Jeg har ikke nogen match. En til en. Der. Ja. Nu er det lige oppe hit igen. Hernede. Finder vi en cone. Han er en cone. Der var mange. Det var der altså. Ja, først tænker jeg, at vi hoppede i fight, der havde 200 match eller sådan noget, så det røg hurtigt. Fifth party too strong. Ja, det var. Ja. Men det er sjovt at spille, når man har en pump, kan jeg godt mærke. Det er det. Det er lidt mere min playstyle. Men man mangler også lidt at få en eller anden form for liv, fordi når der bare kommer et hold mere efterfølgelse, så jeg ved godt, pumpen straffer mere, men... Det er det rent nok. Det var simpelthen det for i dag. Skulle det lidt skidt måske. Det startede lidt bedre, men... Sådan er det jo. Vi skal lige i gang. Ny sæson. Thoughts, eller mine sådan tanker omkring det hele. Jeg synes, det virker meget grineren. Jeg synes dog, det viser mig, der ikke så meget loot. Og det går godt, fordi det er de nye steder, de har sat loot, sådan spawn rate ned på ting. Men jeg føler godt nok ikke, man finder mange våben. I hvert fald ikke floor loot, og jeg føler ikke, der er så mange kister heller. Og jeg føler virkelig, big pumps, det er strong. Så man skal sådan lande steder, for man kan få upgraded, for det er worth... I don't know. Men altså, jo. Jeg tror på, at det kan blive godt. Og jeg er i hvert fald glad for skinsene. Dem synes jeg, der er mega fede. Så jeg får snart hende af jo. Det kan være, at jeg lige skal klare nogle challenges, så jeg kan få dem også. I don't know. Ja. Men tak fordi I så med på den video. Hvis du kunne lide den, så må du gerne like og abonnere på kanalen, så kan vi så pris på. Og så må du bare have en rigtig god dag. Hej.